ikke. Det kommer de bare til at sidde og se os fail i. Skal jeg pause den, og så bare... så vi lige kan klare den. Nej, Emil. Nej. Ej, så hoppede du ind foran, så jeg ikke kom op på den første. Ej, Emil, forflyt dig. Kom nu videre. Nu går jeg lige derop, og så kigger jeg væk. Ej, jeg kan bare ikke komme over på den her. Let. Jeg kan virkelig ikke komme over til den. Hallo Emil, prøv at trykke F5, så bliver det hele meget svært. Nej, jeg gider ikke. Ej, Jeg kan komme seriøst. herop. Nej. Kan man ikke? Kan det måske være, at vi skal bruge stien der? Der står et skilt og så en stige. Tror du ikke, så du skal hoppe over på stien? Det kan man ikke, Lukas. Hvorfor er det, jeg ikke kan komme derover? Man kan ikke hoppe herop. Ah. Nu har jeg fundet ud af tricket i den Prøv så her. her, Lukas. Prøv at kigge. Man kan ikke komme derop. Mm. Kan du ikke se det? Har du stigen? Ja. Jeg kan ikke sætte den. Jo, ikke der, Lukas. Nu kunne jeg. Jo, du måtte jo ikke ødelægge skiltet. Din bog. Vi kan jo ikke komme op, jo. Og... Lad nu være. Nej, Emil. Now I'm gonna get this. Nu har jeg fundet ud af, hvordan man skal klare det her pis. Nej! Nej. Lol, du lander lige der, hvor jeg skal til at gå over. Hvor er det kedeligt. Nu klarer jeg den først. Bare fordi du ikke kan finde ud af det. Jeg har været længere om du. Jamen, jeg har fundet metoden. Øj, men jeg kan bare ikke hoppe lige ud. Er du helt skæv? I think I'm gonna get this. Ja, jeg er oppe. Nej, jeg faldt ned. Nej, jeg faldt længere ned. Kan jeg TP mig? Nej, okay, hvis du gør det ikke, så kommer du ikke ret langt. Jeg var lige oppe på top. Nej. Ej. Hvorfor får han ikke fat i stigen? Jeg mangler mad, Lukas. Det kan jeg sgu da også. Nej. Du kan ikke sprinte, eller hvad? Om det er heller ikke gør du meningen, man selv, skal det kan jeg sprinte. høre. Jeg kan høre, du siger. Nej. You have finished the test. A bowl should be long surely to pick you up. Hvor er det båd hen?
Lad nu være for helvede. LOL. Kan du så gå væk? Ja, jeg dør nu, Lukas. Jeg har ingen mad. Og ingen liv. Så finder bare en kylling. Emil, kom herover. Vi er de to vagabunder. Nej. Det er survival, Emil. Survival Iceland. Begynd at hugge træet. Nej. Det er survival. Mad, Lukas. Det må man godt. Mad var alligevel ikke opfundet den der gang. Hug det. Hug. Nej, ikke dengang. Ikke dengang, Hvorfor da jeg var? lavede serveren. Det er jo en gammel server. Der var mad jo ikke med i Minecraft, jo. Jo, det var. Kun ét. Det er jo ikke nok. Mm. Hvad var det? Giv os lige mig en masse. Emil, hug det træ der. Hvad er det, har lugtet af? Jeg lugter sgu af. Men det er, når den gør sådan noget. Eller andet lort. Virkelig top. Tag den nu, Lukas. Hej, grimme dyr. Lad nu være, Lukas, for helvede. Spil nu ordentligt. Ui, nej. Mm. Emil. Hvor var der en båd? Hvad fik du? De halvdøre.